og TV2-sporten rapporterer fra kampene om et kvarter 22.15. Her får de nu først nyhederne. God aften. Efter et voldsomt pres fra omverdenen har serberne nu givet Internationalt Røde Kors adgang til nogle enkelte af fangelejerne i det krigshærgede Bosnien-Herzegovina. Koner og børn vandrer nu mod fangelejren i den nordlige del af Bosnien for at besøge deres mænd. Siden de såkaldte koncentrationslejre for en uge siden blev afsløret, har serberne øjensynligt forbedret forholdene. Røde Kors har fået adgang til at inspicere denne lejr. Også pigtråden er blevet revet ned. Lægen i lejren var åbenlyst lettet over, at Røde Kors nu må undersøge lejren, hvis rædsler er blevet afsløret verden over. Suddenly after that they moved the lyre around. They start bringing more food. Могу свободно да шетају. Посјете могу долази. Муслимани могу улазити у воз. Prije nisu могли. Muslims can go to the train and before they couldn't go on the train. And their families they can come now and visit them. It's much better. Både de sanitære forhold i lazarettet og ernæringstilstanden hos flere af fangerne er stadig under al kritik. Og fanger som ham her, der siger, at han blev torteret, lad os nu i fred. Lejrchefen indrømmer selv, at der har været nogle brødne kar mellem fangevogterne. Some people they lose control and then they beat some people. Det er den første lejr Internationalt Røde Kors besøger, siden den serbiske leder Radovan Karadzic for 5 dage siden lovede at åbne lejrene for offentligheden. USA beskyldte i dag serberne for at flytte fanger mellem de forskellige lejre for at give de internationale organisationer og journalister et bedre indtryk af forholdene. I morgen vedtager FN's Sikkerhedsråd en resolution, der kræver adgang til alle fangelejrene. FN har i dag indgået en aftale med de stridende parter i det borgerkrigsramte Somalia.